5 Danish words a day, day 51. Ord nummer 231. Et område. Et område. Et område. Området. Områder. Områderne. Do you know this area? Kender du dette område? Kender du dette område? This could be a dangerous area. Dette kan være et farligt område. Dette kan være et farligt område. Kender du dette område? Dette kan være et farligt område. Ord nummer 232. Et sted. Et sted. Et sted. Stedet. Steder. Stederne. Everyone loves that place. Alle elsker det sted. Alle elsker det sted. Why does she hate this place? Hvorfor hader hun dette sted? Hvorfor hader hun dette sted? Alle elsker det sted. Hvorfor hader hun dette sted? Ord nummer 233. En kommune. En kommune. En kommune. Kommunen. Kommuner. Kommunerne. Have you written to the municipality? Har du skrevet til kommunen? Har du skrevet til kommunen? What does the municipality say about your situation? Hvad siger kommunen om din situation? Hvad siger kommunen om din situation? Har du skrevet til kommunen? Hvad siger kommunen om din situation? Ord nummer 234. En stat. En stat. En stat. Staten. Stater. Staterne. Are there 50 states in the US? Er der 50 stater i USA? Er der 50 stater i USA? At the time, he lived in another state. Dengang boede han i en anden stat. Dengang boede han i en anden stat. Er der 50 stater i USA? Dengang boede han i en anden stat. Ord nummer 235. En region. En region. En region. Regionen.
Regioner. Regionene. Not many people live in this region. Der bor ikke mange mennesker i denne region. Der bor ikke mange mennesker i denne region. How many regions are there in Denmark? Hvor mange regioner er der i Danmark? Hvor mange regioner er der i Danmark? Der bor ikke mange mennesker i denne region. Hvor mange regioner er der i Danmark? Et billede. Et kamera. En lyd. En taske. Et nummer. En flaske. Musik. En samtale. Et problem. Et eksempel. I dag. I morgen. I går. Om morgenen, i aften. Et ansigt, et øje, et øre, en næse, en mund. Varm, kold, rigtigt, forkert, sikker. Et område. Et sted, en kommune, en stat, en region. Et område, et sted, en kommune, en stat, en region.